Mit navn er Joachim. Jeg er 20 år gammel, og jeg bor 500 meter fra Farum Stadion. Jeg tror, da jeg var 4 år gammel, så sparkede jeg til en bold for første gang på de baner, jeg sidder og kigger på nu. Og da jeg var cirka 6, så var jeg inde og se min første kamp med tigeren på brystet. Og her på det seneste har jeg hørt folk sige, at ingen er interesseret i min klub. Så derfor har jeg besluttet mig for at tage en tur tilbage til 2003, hvor grundstenene blev lagt til den drøm, som ingen andre åbenbart forstår. Hej John. Hej Joachim. Tak fordi du må kigge forbi. Velkommen. Ja, men jeg og John Bredal har været ansat i 14 år samlet i træk i Nordsjælland siden 2001. Og været med til alt. Der har altid været tale om, at der ikke kunne være professionel Superliga-fodbold i regionen her. Så det vil vi gerne prøve at udfordre. Da jeg starter, ryger man op i Superligaen, og det var i sig selv en stor ting. Altså, Farum Boldklub i Superligaen. Altså 4 år før var det i Danmarksserien. Hvis der var nogen, der havde fortalt dig dengang, at vi godt 10 år senere skulle være i Champions League, hvad havde du så fortalt dem? Jamen, jeg støder på det allerede i 01, okay. Da jeg starter. Den kære hr. Brikstofte dengang, som folk har hørt om, siger det jo. Altså, iskoldt siger, jamen om 10 år, den klub her i Champions League. Hvad tror du hele den, hvad kan man sige, manglende frygt for, at folk ligesom ser ned på en, fordi man har store ambitioner, har gjort for, at Nordsjælland er den klub, som de er i dag? Jamen altså, folk grinte lidt dengang. Ja, dream on. Vi har alle sammen lov til at drømme. Vi tager gerne imod det, hvis det kom. Det har jo gjort, at vi tror på klubben. Jeg tror ikke, jeg troede så meget på det dengang, men i dag, der tror jeg sgu på alt, det kan lade sig gøre. Jeg kan huske den dag, hvor han kom ind i omklædningsrummet og sagde, at gutter, om 10 år, så spiller vi Champions League. Og han havde også en ambition inden for 5 år eller et eller andet at komme i Superligaen, og det viser sig faktisk at være korrekt. Gå på jagt efter her, hvor der er spillet godt 13 minutter. Det er igen Farum, der får brudt et Viborg-angreb langt op på banen, og så er det Thomas Andreasen, og han har altså fået for vane at score. Det er 3. scoring for ham i blot 2 opgør. Jeg kigger tilbage i hvert fald, så var det så travlt en tid, og der skete så meget, fordi vi kæmpede for at få tingene til at hænge sammen. I hvert fald sæsonen 02-03, som var den første i Superligaen, som var under Farum Boldklub logoet. Og så skete der nogle helt fantastiske ting, også rent sportsligt, fordi den sæson, der ledte op til sommeren 03, hvor det officielle skifte kom, kan man sige. 50.000 kroner, men det tænker de her ikke på. De har nemlig sikret sig bronzemedaljer, dermed også en UEFA Cup-plads. En flot indsats til Farum. Stort tillykke også herfra. Det har været en fornøjelse at have med i SAS. Der var det jo første sæson i Superligaen, og der kæmpede vi bogstaveligt talt for klubbens liv og identitet. Vi blev faktisk informeret om på et tidspunkt, at vi ville gå i betalingsstandsning, tror jeg faktisk. Jeg tror, det var lige omkring sommerferien eller et eller andet den stil, hvor vi sad alle sammen og kiggede, hvad sker der? Altså, vi er i gang med at vinde bronze, og I kan ikke betale vores løn, så jeg ved, de var langt ude. Altså. Så vi gik derfra at vi ikke rigtig vide, om vi skulle lukke klubben, til at vi rent faktisk kom ud og skulle spille europæisk fodbold den første sommer som FC Nordsjælland. Så lad os da kigge på nogle af de nye. Farum har altså først og fremmest fået et nyt navn, hedder nu FC Nordsjælland. 14 Thomas Andreasen, Rødgaard. Og hvis vi skal spole tiden lidt frem, er det så til den dag i 2003, hvor at det ligesom bliver en kendsgerning, at Farum Boldklub bliver til FC Nordsjælland. Hvad gik der så gennem dig af tanker, da du ligesom hørte det første gang? Jeg tror allerførste gang, så bliver sådan lidt nu bliver vi bare sådan en FC-klub, ligesom så mange andre. Det var faktisk helt svært, fordi det var der, hvor følelser møder det kommercielle. Altså de fleste, de var ikke særlig begejstrede på, at vi blev FC Nordsjælland. De synes måske, det var overambitiøst det hele. Ja, yeah. Og jeg tror stadig, du kan møde nogle gamle Farum Boldklub, folk der ikke synes, det er fedt. Og jeg vil sige, at se den klub vokse fra at være Stavnsborg Boldklub til Farum Boldklub til at, ligesom at komme op i Superligaen, det er jo en kæmpe tilfredsstillelse, når du har været med stort set hele vejen og spillet sammen med, jeg ved ikke hvor mange 100 spillere. Og alligevel står du tilbage til sidst og en af dem, som faktisk løber ind på banen til en Superliga-kamp.
man følte jo lidt, da de bliver danske mestre, at man tænkte, ja, men der er en grund til, at I kan stå og løfte pokalen nu. Det er på grund af det hårde arbejde, vi lavede dengang. Om vi så tager fra helt gamle dage, så kan vi jo kigge rundt omkring i de danske klubber og så se, der har vi sportschefer siddende, og vi har agenter, der render rundt, og alt sådan nogle ting og sager, som har Nordsjælland DNA. Det synes jeg er fedt. Og nu gør du det som et arbejde for mig, fordi apropos Nordsjælland DNA, så vil jeg egentlig gerne til slut spørge dig om sådan helt overordnet. Og du må gerne svare i 10 minutter eller 1, hvis du har lyst. Hvad er FC Nordsjælland for dig? Hvad er det ikke?